Yes, jeg kom til at starte kameraet ved en fejl. Ja, så jeg kom i seng nu. Så gældte klokken halv 11 der. Jeg sidder i underbukser her. Så jeg ved ikke, om man kan se mig der. Måske ikke skov. Nej, jeg skal ikke stå helt cola ud over min computer. Jeg uploader den her video i morgen. Jeg gider ikke mere video nu.